Hej så alle sammen og velkommen. Den her gang her, der ser jeg nærmere på Unravel, som man så første gang på E3-messen sidste år. Hvad jeg synes om det, kan I se her. I spillet styrer du en lille garnfigur, som der hedder Jarni, som er lavet af en gammel kone, som der har haft et meget langt liv. Spillet går i sin enkelhed ud på at omsamle en masse små hukommelsespunkter i hendes liv. Spillet er en 2D puzzle platformer i stil med Limbo og Little Big Planet. Det vil sige, at du skal løse gåder undervejs i spillet. Det kan for eksempel være at lave en trampolin, som du skal hoppe på, eller tøje noget fast, så du kan komme videre. Checkpoint-systemet er også rigtig godt. Det består i, at der er garn rundt omkring banerne, som der forlænger dit garn. I løbet af de forskellige baner, så vil det være samleobjekter, som der skal indsamles. Der er 5 på hver af de 11 baner. Udover det, så er lagt små udfordringer ind i hver bane. Det kan være forskelligt. For eksempel så er der et sted, hvor man skal lave en brug af noget garn, så man kan komme videre og få et samleobjekt. Nu vil jeg snakke lidt om grafikken, som jeg synes, der er virkelig flot. Specielt når man tænker på, at det er et indie-spil, så mener jeg stadigvæk, at det kan måle sig med de store spil ude på markedet. Det, der gør spillet så flot, det er de fantastiske 3D-baggrunde, der er i spillet. Udover det, så er musikken også med til at give en rigtig god stemning. Nu til det negative. Det første er, at man har set denne type spil før, så der er ikke noget nyt over det. Det andet er, at nogle af de mekanikker, der er med i spillet, de bliver aldrig rigtig forklaret. Jeg vil gerne give det spil 4,5 ud af 6. Det er fordi, at der er rigtig meget mulighed for at spille banen igennem igen. Der er som sagt samleobjekterne, du kan finde på hver bane, og der er de forskellige udfordringer. Mange tak for den her gang, og se mig næste gang til endnu en anmeldelse. Hej hej.